Djokovic tilbyder sig. Alt for går efter sikkerhed, frem for ligesom at gå efter et mål mere, som de er på vej til her. Rube med indlæg, og der er det tæt på med Sarri igen. Djokovic glemmer det. Djibali. Rube. En mod Djibali, stor mulighed. Ja, den kommer måske. Det sparer til OB, så er det bare i feltet med folk. Mojanfu ligger ind i feltet nu. Hedlund kan godt nå den. Ligger også godt ind der, Hedlund. Wallis, der kommer med fra. Fest til gruppe. Ind i boksen igen. Det er godt indlæg. Kæmpe forsvarer godt her. Jørgen Poulsen. Gruppe. Og hovedstød er ikke så tosset. Glimrende hovedstød fra. Det er helt rigtigt, men det er altså også fantastisk godt forsvarsspil. Jørgen Poulsen er simpelthen en gigant med det forsvar. Så er der muligheder. Og han er hurtig. Charlie Nook. Og det glæder vi på OB. Den udvikling kampen har taget. Gode aktioner her fra gruppe. Rykpære til Tonga, der ligger ind til en afslutning. Og nu er der folk i feltet for OB. Gruppe. Ja, det er Djibali. Der er ikke fået den rigtige timing. Muligheden er det. Det er ikke sikkert, at han får bold, men han vil gå derned. Det er godt spil det her af OB'erne. Gruppe. Flad bold. Tilbage. Og det er en stor chance til den der. Franco Tonga. Ja, det. Og Kolde også.